Ja, jeg står her med Preben Friis Hauge, byrådsmedlem i Varde. Hvorfor har møllehuset vokset væk, Preben? Jamen, det er jo sådan set et rigtig positivt problem. Det er jo fordi, der er for mange børn, og det skal vi jo sådan set ikke være kede af. Lige i øjeblikket, der bliver der født alt for få børn i Varde Kommune. Og hvis det fortsætter nu, så bliver der født 250 børn færre i 2012, end der blev i 2011. Og det dur slet ikke. Men i Tistrup, der følger vi med. Vi har et stabilt og svagt stigende børnetal. Og det bliver så et positivt problem her i møllehuset, hvor der er for mange børn på for lidt plads. Så det skal vi have gjort noget ved. Jamen, hvad har I tænkt jer? Har du hørt fra borgere? Har de kommet med nogle idéer? Hvad har I tænkt jer som politikere? Jamen, da vi fra Venstre i børne- og undervisningsudvalget fandt ud af, at det her det var et problem, så sagde vi, at det må vi have gjort noget ved. Vi skal have nogen til at undersøge det her. Så vi fik sat gang i en arbejdsgruppe, som så har arbejdet med at undersøge forskellige muligheder. Der er mulighed for at gøre noget ved det eksisterende møllehus og lilleskolen, og der er måske nogle muligheder for at gøre noget andre steder i byen. Så hvis du som politiker, er du for, at det her skal udvides, skal det bygges nyt, eller hvad synes du? Altså, jeg vil gerne se på de muligheder, der er, som arbejdsgruppen har arbejdet med i et par måneder, og jeg synes, vi skal tage deres arbejde meget seriøst. Men jeg synes også, at vi som politikere skal tænke i helheder og helhedsløsninger, og jeg kan jo ikke lade være med at tænke på, at passer vi alle børn på den rigtige måde i Tistrup, og skal vi gøre det anderledes fremtiden? Skal vi bygge noget mere sammen med skolen og hallen og fritidsfaciliteterne og skolefritidsordningen, eller skal vi holde det hele her, hvor det har været altid? Det er sådan noget af det, jeg synes, vi skal overveje godt og grundigt, og inden vi tager vores beslutning. Okay, så det vil sige, at I venter på udvalget, hvad de kommer med, og så vil I drøfte det i udvalget? Ja, den arbejdsgruppe, som har lavet det her udkast til os, det får vi lov at behandle den 11. juni, og så ser vi på, hvad vi lægger frem til budgetseminaret. Og så på budgetseminaret, så ser vi om vi kan finde pengene, og hvor mange penge vi kan finde. For der skal jo gøres noget om alle omstændigheder, fordi børnene kan simpelthen ikke være i møllehuset. Og i dag, der laver man jo midlertidige løsninger, hvor man blandt andet bruger konfirmandstuen i præsteboligen. Men det kan kun lade sig gøre frem til sommer, og så kan det ikke lade sig gøre mere. Så man har også problemer og udfordringer der. Så det vil sige, at vi regner med at have en klaring på det her sidste år, eller? Det håber vi da, at der ligger en afklaring på efter budgetseminaret og de byrådsmøder, der skal være som opfølgning, hvad man vil. Fordi vi skal jo finde ud af, hvordan det skal hænge sammen. Vil vi bygge noget nyt, eller vil vi renovere på noget gammelt og udvide det lidt? Det er snart lige, for det er lige dyrt, ja. Så til som nyhedsstil vil sige tak til Preben Friis Hauge.